Jeg synes, man skal vælge det her job, fordi at det giver en selv noget livsglæde. Også det der med, at man kan se, at man gør en forskel, og så er det ikke stressende. Og... Okay. Jamen, jeg hedder Emilie. Jeg er 17 år. Jeg bor i Birkerød, og til daglig går jeg på skolen hen på Niels Brock. Og så er jeg fritidsjobber. Det består af, at jeg er der for de ældre. Jeg hygger med dem, og så kan det være, at vi lige tager en kop kaffe eller et eller andet. Og så hjælper jeg sosuerne og de andre ansatte med, hvis der ligesom er lidt travlt, og opvasken lige skal tages. Og så, så hygger jeg bare med de ældre. Man kan bare sådan lidt komme, og så kan man også komme lidt ned i gear nogle gange. Så hvis man er sådan en som mig, som har en virkelig krævende skole, så det der med, at man kan komme herned, lige komme lidt ned i gear og lade være med at tænke på skole, det er virkelig dejligt. Det her arbejde er virkelig godt, fordi du vælger dine egne vagter. Så for eksempel, hvis jeg har en uge, hvor jeg har virkelig mange afleveringer, så kan det være, at jeg måske kun har tid til at være her en dag. Men for eksempel, hvis jeg har sommerferie, som jeg har lige nu, så kan jeg ligesom være her hele tiden, og så er det lige, hvad min chef synes passer. Så jeg vælger mine egne vagter.